Årsagen til, at man kan se, er, at der findes lys. Øjet er konstrueret til at fange lyset og skabe billeder af virkeligheden i hjernen. Det er en fantastisk konstruktion, som næsten altid fungerer excellent, og som gør det muligt for os at se alt lige fra en guldsmeds luftige vinger til et betonfundament, og selvfølgelig også at se hinanden. Synet af vores vigtigste sans og har de mest tilgængelige sanseceller. Hornhinden er en gennemsigtig hinde, som dækker det forreste af øjet. Navnet skyldes, at den efter dødens indtræden hurtigt tørrer ind og får et mat og hornagtigt udseende. Hos den levende holdes hornhinden fugtig og ren af et tyndt lag tårevæske, der fornyes, når man blinker med øjet. Hos mennesker måler hornhinden ca. 10,5 mm i højden og 11,5 mm i bredden. Midt på er den ca. 0,5 mm tyk og i kanten op til 0,7 mm tyk. Pupil. Pupil er navn på det runde hul i øjets regnbue. Pupillerne kan udvide sig af 3 årsager. Hvis personen er på narkotika, hvis øjnene udsættes for svagt lys, og hvis personen ser noget, hun kan lide, både dyr, personer og ting. Regnbuehinden. Farven på regnbuehinden. Regnbuehinden. Nej. Vi tager en ny. Nej, vi gør ej. Fortsæt. Sorry. Nu ved jeg, det også er dig. Farven på regnbuehinden i menneskets øje bestemmes af indholdet af pigmenten. Linsen. Nej. Det lys, der trænger gennem pupilen, passerer videre til linsen. Linsen ændrer form og gør, at øjet kan stille skarpt på forskellige afstande. Nethinden. Nethinden ligger på indersiden af øjets bagvæg. En nethinde er et netværk af sanseceller bæres i øjet, der er lysopfattende og derved er en forudsætning for synet. Den gule plet. Jeg er klar. Den gule plet er uundværlig for synet. Den gule plet er uundværlig for synet. Den gule plet er det mest centrale del af nethinden, og uden den vil du ikke kunne læse den her tekst. Du ville ikke engang kunne se, at der var en tekst. Det vil altså sige, at den gule plet kan se meget små ting og indeholder kun en tappe, det vil sige synsceller, som er specielt designet til at skelne detaljer. Aldersforandring af den gule plet er en af de mest almindelige øjensygdomme. Og så har vi den blinde plet, som også er et område i nethinden, hvor nerveceller forlader øjet via synsnerven. Den blinde plet er uden lysfølsomme sanseceller, altså stave og tappe, og fra pletten fås der derfor ingen synsindtryk. Tappen er det sted i øjet, der kan se farverne og kan skelne mellem hvilke farver der er været. Staven er det sted i øjet, der kan se mørke. Synsvinderen. Øjet ser alt. Der står nerven. Fuck mit liv. Syns. Ej, så kæft, Thomas. Okay. Du får 10. Nej. Synsnerven. Den transmitterer signaler fra nethinden til bagerst i hjernen.